Hej og velkommen til skitræning med Nordlander. I den her uge har vi valgt at lave en video omkring de 4 øvelser, vi har valgt, som skal være temaet for den her uge. Vi har hovedsageligt fokus på benene, og så har vi en enkelt øvelse for vores mellemgulv, det man kalder core. Vi viser de 4 øvelser på video, og så gennemgår vi dem lige hurtigt, hvordan de skal laves. Og så er det jeres opgave at gå ud og gøre det 1 eller 2 gange i den her uge. Og øvelserne kommer nu. Bare gå, når vi løber, ikke? Skal vi ikke? Vores første øvelse er løb med makker, og i dag har jeg Mikkel og Christoffer til at hjælpe mig. Til den her øvelse kan man bruge hvad som helst, om det er et stykke tøj eller et gammelt viskestykke, et håndklæde. I dag bruger vi en cykelslange, og den virker. Det der er vigtigt, det er at den holder omkring hoften, og så skal Mikkel her simpelthen bare løbe med så høj frekvens han kan med sine ben, og med frekvens det menes det så hurtigt som muligt, så hurtigt han kan bevæge benene. Christoffers opgave, det er at læne sig tilbage og holde Mikkel tilbage, så han ikke bare drøner afsted. Lad os prøve at se, om det virker. Den næste øvelse er også, hvor vi skal ned i benene, hvor vi starter med, at Christoffer og Mikkel står ryg mod ryg. Så går de en lille smule ned i benene. De behøver ikke at gå 90 grader ned, men sådan, så de føler, at det er behageligt. Mikkels opgave er nu at skubbe Christoffer væk, hvor Christoffers opgave det er hele tiden, at de har kontakt ryg mod ryg. Så lad os prøve at se. Og igen, det er vigtigt ikke at gøre det hurtigt, men at gøre det rigtigt. Når man er nået et stykke ud, så kan man så vende om og sige, at det er Christoffer, der skal skubbe Mikkel tilbage. Vores tredje øvelse er høje hop, og her kan man bruge rigtig mange ting. Vi har i dag fundet en pind, vi fandt ude i naturen. Det er selvfølgelig en pind, der er faldet ned i sig selv, så vi ikke brækker friske grene af træerne. Man kan også bruge en skistav, hvis man har valgt at tage sådan en med ud i parken. Christoffers opgave, det er nu at hoppe over den her skistav. Hans makker Mikkel har fundet et tempo, han mener Christoffer kan blive ved med at hoppe i. Og så kommer Christoffer op over pinden. Det der er vigtigt, det er at Christoffer sætter af på forfoden. På forfoden, det vil sige her, det her stykke her fremme, og han også lander netop på det her stykke her, så han ikke lander på hælene og får et stød hele vejen op igennem kroppen. Hvis han gerne vil udfordres, så kan Mikkel tage pinden en lille smule højere op, og dermed skal Christoffer give noget mere kraft for at komme over. Og det kan man også godt høre på ham, at han gør. Vores fjerde øvelse er noget for kropskernen. Det hedder, at Christoffer starter med at finde et stakit, eller noget lignende, han kan bruge til at lægge sig på. Det starter han med at gøre. Og trækker brystet helt ned til, så er det vigtigt, at han holder kroppen helt lige, og han ikke enten hitter med numsen, eller han falder ind med bækkenet. Men han holder den lige her. Christoffers opgave er nu at skubbe væk, så han slipper stakittet, og falder frem igen, og tager imod stakittet, og kommer helt ned igen. Det kan selvfølgelig tages i sit eget tempo, med at man ikke behøver at komme hele vejen op, som Christoffer gør, men at man bare lige akkurat slipper stakittet og kommer ned igen. Sådan der. Din makker kan dermed også stå og spotte og være sikker på, at du holder din kropskern lige, og ikke enten falder ind eller stritter med numsen. De her 4 øvelser laver man i 30 sekunder, så har man 30 sekunders pause, og så fortsætter man med den næste, så man kører alle 4 øvelser i rap. Når man har gået alle 4 øvelser igennem, så har man valgmuligheden at gøre det en gang mere, og hvis man føler sig stærk, endnu en gang. Det der er vigtigt, det er at man gennemfører dem rigtigt, og man tager alle 30 sekunder og bliver ved, selvom man er træt. På søndag laver vi de her 4 øvelser. På søndag mødes vi igen i Fælledparken kl. 12 ved Cafépavillonen. Vi mødes ved bannerne, og så prøver vi at finde solen igen. Vi vil lave de 4 øvelser, vi har lavet her, og så vil vi tilføje nogle flere, for at vi får bygget hele vores kropsmuskulatur op.